Thank you.
Og for at skubbe den ud, så skal vi bruge noget sortkrudt. Så man prøver først sådan en krudtladning ned i kanonen. Og det er sådan en stokpose, og i det her tilfælde så bruger den 4 kg sortkrudt. Det giver et ordentligt drøm. Den her stokpose, den er sådan en krudtladning. Så den prøver man ned først, og så sætter man bare i ovenpå.
Men vi kan ikke bare tage at have den og få den her løbet, fordi hvis man nu skulle være så uheldig, at brandrøret her, eller hvordan vi til det, så brandrøret her, vi trænger lige op ned i vores kugler. Så en kugler, vi kan se, at det her brandrøret blev brændt op i planeten, og så kan man ikke konsulere, at det er det, der har forladt på nogen, og så tror vi, at den løber, at den løber, at den løber, at den løber, at den løber. Så hvis man kan undgå det her, det gør man ved at montere sin kugler, at den løber med et spejl, altså en traktor. På den måde, man sikrer, at brandrøret er kunnet vælge, hvis ikke man kan montere sin traktor, som løber også. Så når det er en fordel for nogen, som det er i den her tilfælde, så når man kommer noget ned i forfra, så skal også den kunne komme ud i den. Det er bare smagtigt. Så derfor er der altså lidt, hvad skal sigerne, der er lidt slump og dyr. Så når man bringer krudtkabusen til springning, så vil en, der slammer, så kan man omgive planeten, inden den er blevet stået ud. Og det er så de her flammer, der antager brandrører. Så samtidig med, at der kommer det her, hvad hedder det, krudtbanen, hvor planeten det bliver sted, så bliver brandrøret antændt, og så når man er fløjet i 3 sekunder, så skulle den gerne eksplodere. Og sådan en kugle, som vi har liggende her, som en stor, fin runde, den bliver til sådan nogle stykker som det her, sådan nogle granatbinder her. Og så et stykke der kan blive 300 meter væk fra, hvor granaten eksploderer, så den kan lave noget skade. Det lyder rigtig fint det her allesammen, men kanonen her, den er utrolig upræcis. Og nu skal I få lov at gætte lidt. Hvis man med den her kanon skyder efter et mål på størrelse, men på gangen i Jylland, i en afstand af 1,5 km fra, hvor kanonen står, hvor mange kuglegranater kan man skyde med for at ramme i gang? Så var det det.
Which is even